I dag skal vores deltager i den store strikkedyst strikke rigtig småt. Vi går nemlig miniature. Velkommen til. De syv amatørstrikker krydser broen til Gram Slot. Og selvom det er fjerde runde i årets konkurrence, er nerverne ikke blevet mindre. Tværtimod. Altså, den kører det op i den øverste etage hele tiden. Med hvad vi kan møde, ikke? De syv kæmper om titlen som regionens bedste amatørstrikker 2015. I dag er jeg rigtig spændt, for sidste gang der fik jeg jo sådan både positiv og negativ kritik, så nu skal den have alt i dag. Værsgo! Hver uge skal deltagerne præstere deres allerbedste for at imponere dommerne. Så der er sådan lidt usikker på, om den er egentlig nået at blive færdig. Tiden er knap. I har 3,5 timer til opgaven. Kravene er høje, og deltagerne er langt fra den trygge sofa derhjemme. Jamen, nu tager jeg alle masker. Du har travlt, kan jeg se. Nej, se dig lige her. De skal strikke alt muligt og umuligt. I skal nemlig strikke et hus. Så tænker jeg over, nej, altså. Deltagerne ved ikke på forhånd, hvilke opgaver de får. Pindene driller og garnet driller. Hver gang udpeges dagens bedste strikker, og hver gang må én deltager forlade slottet. Men vi har været super glade for at have dig her. Kun tre strikker når finalen. Selvfølgelig er jeg kommet for at vinde. Det er da helt klart. Altså, jeg melder mig ikke til noget for at være den, der taber. Jeg vil rigtig gerne vinde. Barbie-dukker byder deltagerne velkommen. Det er snart 56 år siden den amerikanske dukke kom til verden, og Barbie kan stadigvæk begejstring hos flere af strikkedystens piger. Barbie-dukker, hvor sjovt. Så skal vi nok strikke noget Barbie-tøj. Det synes jeg er spændende. Nå, det kan gå to veje. Enten så skal vi sidde med de små pinde i dag, eller også så skal vi til at lave møbler eller huse eller udstyr til dukken. Jamen, jeg tænker, vi skal strikke Ken. Hej, kære strikker. I dag, der skal I strikke småt. Vi har fået gæster. Og nej, vi skal ikke lege teselskab i dag. I skal til gengæld strikke en varm overdel til Barbie-dukkerne. Jeg har strikket rigtig mange bluser og bukser og alt muligt nedel og festkjoler til Barbie-dukker. Så jeg håber, jeg har det lidt i fingeren nu, selvom det er mange år siden. Heroppe, der ligger der fire forskellige nordiske mønstre, og I skal bruge mindst et af dem. Det er ikke lige frem mit styrkeområde, så der bliver jeg udfordret. I skandinavisk strikketradition har man altid arbejdet med forskellige mønstre. I dag der får I så fire forskellige mønstre at arbejde ud fra. Et fra Estland, et fra Færøerne, et fra Gotland og et fra Sejerø. Og selvom man måske umiddelbart kan synes, at det bliver en nem opgave, det er bare sådan noget miniature, så er det her miniature jo alligevel temmelig svært, fordi det kræver præcision. Så når I nu skal til at placere mønstrene på trøjen, så skal I jo være opmærksom på, at den skal passe rigtigt, og indtagninger og det hele. Så vi glæder os til at se, hvad I finder på. Og Vitor og Christel, I får ikke lov at se, hvem der har lavet hvilken overdel, så vi siger farvel til jer. God fornøjelse. God fornøjelse. I har tre timer til opgaven. Mønstrene ligger heroppe. Barbierne sidder her. Garnbutikken har åbent. Værsgo at strikke. Så skal der strikkes dukketøj i den store strikkedyst. Eneste krav er, at et nordisk mønster skal indgå i det strikket, der skal passe til dukkens overdel. De syv deltagere beslutter sig hurtigt for et af de fire mønstre, og så er det bare at finde nogle passende nøgler. Deltagerne har frit valg af garner, og for nogle er der farver, der ligger lige for. Ja, men altså, jeg elsker jo grøn og orange og alt muligt. Det er også kun til at tage. Men jeg har nu besluttet mig for i dag, at vi skal bevæge os lidt af lidt andet måske. Lina er først tilbage fra garnbutikken, og hun går lige på og hårdt med det estiske mønster. Det er bare om at gå i gang. Hurtigt færdig noget garn, og så bare om at få slået nogle masker op til en ribkant, og så bare strikke det ud af. Den 35-årige Line fra Grindsted har leget med dukken som lille, og hun synes, hun skylder Barbie noget tøj i en ordentlig kvalitet, så hun har valgt blødt, rødt og orange bomuldsgarn. Den orange, den lå bare lige op af den røde og så fantastisk ud, jeg tænkte, så det,
Det var det, det blev. Det kunne have været fedt at have lavet det i akrylgarn, fordi at for mig der er Barbie-tøj i akryl. Nu får hun lidt lækre vams end bare sådan en akryl-trøje, som hun tit blev spist af med der i 80'erne. Så det håber jeg, hun blev glad for. Mette er også faldet for det estiske mønster. Den ellers så farverige strikker fra Blands har denne gang valgt neddæmpet beige og mørkegrå garner. Hun har nemlig en plan med camouflagefarverne. Mit mål er i dag, at dommer ikke skal kunne se, at det er mig, der har lavet det. Det kunne være sjovt, hvis jeg kunne snyde dem. Det er det irriterende, at de altid kan se, hvad jeg har lavet. Det synes jeg. Så nu kunne jeg godt tænke mig, at der kommer en karrobo her. Når vi ser de færdige produkter, kan vi ikke for det første sætte et ansigt på. Vi kan heller ikke sætte en proces på, hvor vi måske har fulgt med i, om der var problemer undervejs, eller hvad intentionen var med det, eller hvilke udfordringer de stod over for osv. Så vi ser bare et færdigt produkt, som vi vurderer, sådan som vi ser det. Og det er en helt anden fornemmelse, end at følge det undervejs. Rebecca fra Flensborg er glad for det danske. Hun er som den eneste gået efter mønstret fra Sejø. Rebecca har ofte været i tidsnød i strikkedysten, men nu har hun udtænkt en ny plan. Min taktik er, at nu har jeg startet fra toppen, så kan den bare blive lidt kortere, hvis det er. Katrin blev kåret til dagens bedste strikker i forrige program, men dagens første opgave tyder ikke på en gentagelse af den bedrift. Det der Barbie-skrammel, det er bare slet ikke mig overhovedet, så jeg føler mig meget udfordret nu. Katrin har valgt blomsterbordmønstret fra Gotland. Også det plager hende. Jamen, det er jo noget meget småt at sidde med, og så er mønstret faktisk rimelig utydeligt. Hvis jeg ikke får det rigtigt på den første pind, så skal jeg gøre om igen. Jeg bliver nødt til at tegne det op, fordi jeg kan simpelthen ikke læse det mønster der. Mens Katrin er gået i tomgang, tykker Connie sig også gennem blomsterbordmønstret. Nu hørte jeg, at det var nogen, der mente, det var blomster. For mig der er det lige, når det er æbler. Så for mig er det æbler. Connie vil strikke en lang dukketøjsjakke med en æblebord, forstås. Jeg synes, det går fint med det her mønster, og det er faktisk overskueligt, synes jeg. Man kan strikke mønster med flere farver på talrige måder. En hyppig anvendt metode er Fair Isle, hvor den ubrugte tråd føres med på vrangsiden af striktøjet, til den skal benyttes igen. Og det er Lenes hjemmebane. Det der Fair Isle-strik, det er lige mig. Lene har kastet sig over sin Barbie-overdel med små pinder og tyndt garn. Hun har slået stort op med 70 minimasker. Jeg vil prøve at imponere dommerne ved at lave meget mønster i mit strik med at lave det med små masker. Altså jeg har valgt den helt tynde melerede bomuld, fordi så har du mindre eller flere masker, så kan du få mere mønster på. Anja vil lave en noget grovere overdel til sin Barbie, hvor i det estiske mønster indgår som bord nederst på en lang frakke. Nordiske mønstre er for mig tykke islandske svitre, noget tykt, noget kraftigt. Så jeg strikker på lidt tykkere pinde, pind 4, og med dobbelt garn. Jeg er i fuld gang med at få styr på mønstret, fordi at, det er jo om at starte det helt rigtige sted, for hvis man ikke gør det, så bliver det jo ikke til det mønster i hvert fald, så bliver det noget andet. Det at strikke de nordiske mønstre, det er noget af enhver strikkers DNA. Det er mønstre, som vores oldemødre, vores mormødre og vores mødre har strikket, og nu er det altså os, der kaster os over dem. De her mønstre har været brugt i hele Skandinavien. Det er mønstre, som alle sammen har en betydning. Altså for eksempel er der XO-mønstret, som er Sankt Andreas korset og symbolet fra Jomfru Maria. Og ved at sætte det her symbol på trøjen, har man ligesom fået beskyttelsen fra Sankt Andreas eller fra Jomfru Maria med. Det har også været sådan, at hver egn har haft sin egen mønsterkombination. Altså forskellige bygder på Færøerne har haft sin eget mønster, forskellige dale i Norge har haft deres eget mønster. Det er sågar sådan, at man kan se, at forskellige gårde på Færøerne har haft deres eget mønster, så den her mønster har været på en gård, og det her mønster har været på en anden gård. Og selvom man måske i dag bruger det som udsmykning, og tænker ikke i andet end, at det er nogle smukke mønstre. Så dengang havde det jo faktisk den betydning, at hvis der var en af de her søfolk, som druknede, en fisker, der druknede, så når man trak ham op af havet, så kunne man se, hvor han hørte til, fordi hans mønstre på trøjen simpelthen fortalte, hvilken bygd han kom fra. Jeg kan fortælle så meget. Halvdelen af tiden er gået.
Deltagerne har nu strikket på deres Barbie-overdel i halvanden time. Halvdelen af tiden er gået, men stort set ingen er halvvejs med opgaven. Jeg tænker, nej tak. Jeg har ikke engang halvdelen af mønstret. Ja, så må jeg skynde mig. Og vi er simpelthen totalt inde i vores striktøj. Vi kan slet ikke rumme andet lige nu end en kaffesluk en gang imellem os og strik. Hej Anne. Hej. Jeg synes, du har set enormt koncentreret ud her på det sidste. Ja. Det har krævet sin mand, vil jeg sige i dag. Altså, der har jeg været udfordret. Har du det? Ja, det har jeg. Altså, det her, der skal du jo bruge, det der fair isle. Og det er mit svagepunkt. Det er det svagepunkt. Ja. Det var akilleshælen. Så jeg har virkelig skulle holde tungen lige i munden, ikke også? Kære venner, der er en halv time tilbage. Det spidser til i stuen, også hos Lene fra Fredericia, der lagde selvsikker ud med intet mindre end 70 opslåede minimasker. Og det var måske lige i overkanten. Det her, det skal du ikke finde. Det er simpelthen noget lugt. Jeg ville have strikket en vrangpind med mønster, men det ville ikke lige... Masker ville ikke lige vende, som jeg ville. Så nu gør jeg det bare på den dumme måde, hvor man snor garn hele tiden. Jeg kan slet ikke forestille mig, at jeg har brugt så meget tid på så lidt. Altså, jeg har nok fortrudt lidt, at jeg har taget så tynd en garn, fordi jeg når ikke at få ærmer i. Ærmer er også et tema for Line. Hun trækker i nødbremsen og griber dybt i værktøjskassen for at få ærmer i trøjen. Jeg skal lige have gang i nogle tykkere pinde, fordi den bliver simpelthen nødt til, at jeg skal have lange ærmer, den her. Line har sit eget mantra for at overleve i den store strikkedyst. Den gennemgående ting, det er bare, husk at blive færdig, så det kører i mit hoved hele tiden, og det er det, der er vigtigt. Jeg skal bare lige helt have styr på det her pels og have sat det i gang. Se, hvorfor tog jeg to pinde i år? Se, så gjorde jeg forkert. Jeg kom til at stresse lidt. Det er jo ikke hele planen, men det kom man altså nogle gange til. Deltagerne skal strikke en overdel, der passer til Barbie-dukken. Men på Mettes pinde bliver trøjen bare større og større. Se, det bliver sådan en rummelig sweater. Men det er så moderne nu. De unge kan så godt lide at have sådan noget rummeligt tøj. Altså, nogen af dem. Rebecca er igen kommet i tidsnød, så hun tænker hurtigt og gør en dyd ud af nødvendigheden. Det går ikke så godt, fordi tiden render. Men jeg satser på, at det bliver sådan en moderne mavebluse med næsten uden ærmer. Altså, jeg tror, jeg når det, altså, men den bliver da meget kort. Det er ikke for at stresse jer, men jeg vil bare lige sige 5 minutter tilbage. Der er blevet nørklet med Barbie-tøj i stuen i snart 3 timer. Men det er ikke alle, der er ligeglade for at lege med dukker. Vi er ikke perlevenner. Det er vi ikke. Jeg har aldrig nogensinde strikket Barbie-tøj før, og jeg tvivler også på, at jeg nogensinde kommer til det igen. Det er ikke lige mig. Med kun 1 minut tilbage, kan det være svært for hænderne at få de sidste detaljer på plads. Jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Det rysten. Det Så, de damer, vi har taget hul på det sidste minut. Barbierne skal være heroppe. Tænker jeg, det er der ikke noget, jeg kan ved. Jeg når ikke det, jeg gerne vil, og så må jeg bare aflevere den, som den er. Jeg har altså ikke helt styr på de der stive arme og sådan noget. Jeg har aldrig leget så meget med Barbie selv, så det bliver den sidste udfordring. Jeg bliver færdig. Ti. Ni. 8. Puh, nu må jeg skynde mig for hæftet de sidste tråde, og så få det på Barbien, og få den sat op på plads. 7. Anja. 6. 5, 4, 3, 2, 1, og der gik tiden. Som til vanlig i sidste øjeblik. Super flot arbejde, og det er nogle spændende outfits, vores Barbie har fået. Jeg synes godt nok, der er en del, der er pæne, da. Jeg har ikke nogen anelse om, hvor jeg ligger i feltet. Jeg tænkte slet ikke, at det kunne være så forskelligt. Det synes jeg var sjovt. Rigtig sjovt. Altså, jeg lægger helt klart mærke til Rebekkas, fordi den er bare så fin. Med det der mønster, der går ud på ærmerne, og fantastisk flot strikket, så den falder bare i øjnene med det samme. Dommerne skal nu bedømme Barbie-overdelen enkeltvis, før de finder en top 7. De ved endnu ikke, hvem der har strikket hvilken trøje. Jeg er rimelig tilfreds med den der, når det nu skal være Barbie, så er den der blevet meget pæn. Vi starter herovre. En lille kjole. Ja, hvor er den sød. Ja, mønstret er strikket rigtig fint. Ja, rigtig flot. Og lækkert med detaljen med, der lige har taget ind her til bærestykket. Ja, jeg bryder det med en rib. Og... Ja, og, så det, og alligevel er det hele bundet sammen med den samme røde farve. Ja, sød. Enormt sød. Næste her.
Ja. Jeg holder med mig til naturfarve, så måske min plan med at overraske dommeren, den lykkes i dag. Det jeg godt kan lide ved den, den er måske sådan lidt traditionel i farverne, men så er den jo piftet op med den orange der, som er sådan helt moderne. Ja. Ja. Altså, jeg synes også, at ærmerne er samlet så fint, og det kunne godt være lidt svært, når, for der er noget bomuld i det her gang, så det kan godt være lidt svært at samle op til ærmer, men det er gjort rigtig fint. Ja. Der er en lille forskel i strikkefasthed. Man kan se, at det er fastere hernede, hvor der er to farver, end her, hvor der kun er strikket med én farve. Og så kan man sige, at den er blevet måske lige til den store side. Det var meningen, den skulle være så vid, fordi man skulle have noget indenunder. Altså, det kan de jo heller ikke vide. Nej. Anjas overdel af den næste dommerne skal se efter i sømmene. Strikke på tykkere pinde, det kan selvfølgelig være en udfordring, når man skal strikke noget, der er så småt. Men kan du se her, her der er altså også... Der er faktisk en taljering her. Der er taget ind i hele detaljen. Ja, det er der. Og der er der klippet op. Nej, der er vist bare strikket frem og tilbage, tror jeg. Der har vi selvfølgelig lige lidt her med de her endemasker der. Der bliver lidt løse. Ja, det er også som om, at den her hæklekant ligesom skal komme til at trække det lidt sammen. Så er der en pelset en her. Ja. Jamen, jeg er fuldstændig i tvivl. Jeg synes selv, den er god, men hvis den ikke falder i dommernes smag, så kan jeg komme helt ned i bunden og ligge, fordi de andre stier er så fine. Jamen, den er jo rigtig sjov, synes jeg. Altså, det her tænker jeg ikke at vide, hvordan det er at strikke det. Det er måske ikke helt nemt. Ja, de kan godt lide det. Super fed kombination med det strik herinde under. Det kan jeg altså godt lide. Det kan godt komme til lidt at skjule mønsterstrikken, alt det her hår. Ja. Fordi når det sådan kommer ind foran kroppen, så kan det være lidt svært at se det, der er derinde under. Men vild kombination. Ja. Nu er vi over i super fine pinde og meget, meget, meget flot mønsterstrik hernede. Igen synes jeg, man kan se, at der er en forskel i strikkefastheden fra hernede, hvor der bliver strikket rundt, til her, hvor der bliver strikket frem og tilbage. Ja. Til gengæld, så har man lavet et intarsia-mønster her på bagsiden. Og det står virkelig smukt. Og det er rigtig svært at lave i bomuld. Ja. Det er super sejt. Jeg kunne godt have tænkt mig måske, at den havde siddet lidt tættere til kroppen her. Den er blevet lidt stor. Ja. Dommeren siger, at den er lidt stor, og det kunne jeg også godt selv se. Jeg vidste godt, at jeg var kommet til at tage for meget ud i siderne på et tidspunkt. Så det var fair nok. Endnu en vestefrakke, ja. Og igen, super god idé det her med at have mønstret for neden. Ja, det man kan sige, der gik lidt galt ved den røde der med kanten. Ja. Det er så løst her ved, at der er strikket perlestrik. Et minus her, det er, at maskerne er ikke samlet lige så pænt op langs ærmegabet. Det kan godt være lidt svært i sådan noget superwash ud som det her. Ja. Til sidst er det Rebekkas mavebluse, der står for tur. Rigtig, super fint. Det er næsten sådan en gudrun og gudrun model. Det er meget lækkert med det her lidt lange, korte ærme. Den er sådan lidt kort i det, som også er meget moderne. Så der er både noget meget moderne og noget klassisk i den. Ja, og så skal det bestemt roses for, at den er super, super, super flot strikket, synes jeg. Det var store ord om lille strik. Dommerne skal nu finde en top 7, og det er absolut ikke nogen let opgave. Altså, jeg vil gerne sige, det har altså været svært. Ja. De er super fede alle sammen. Helt vildt. Den mindst vellykkede er vi enige om, at det er denne her frakke. Og hvem har lavet den? Det har jeg. Det er du, Anja? Ja. Grunden til, at vi synes, det er den mindst vellykkede, er det her med kanten, som sådan ruller. Og ligesom er sådan et... Den virker lidt ufærdig på en måde. Men en lækker detalje med mønstret forneden. Der er jeg egentlig ikke så overrasket, fordi jeg synes også selv, det var den dårligste. Så det er helt okay. Og den næst mindst vellykkede, det er den her. Og hvem har lavet den? Det er dig, Connie. Og grunden til, at vi placerer den sådan, Connie, det er opsamlingsmaskerne her. Det er blevet lidt forløst. Det er jo selvfølgelig marginaler, man kan sige nu, men det er sådan lidt hist og pist her, hvor man kan sige, at finishen godt kunne have været en lille smule bedre. Ja. Jeg er faktisk enig med dem, og de er alle sammen fine, og de skal jo vælge nogen, og jeg ved godt, at jeg havde det hul i skulderen. På en femteplads. Lenes finmaskede overdel får en femteplads. Mette bliver nummer 4 med sin kortærmet trøje i kamuflagefarver, mens Line strikker sig ind på en tredjeplads. Nummer 3. Det var fedt. Og så er der kun 2 tilbage. En finale mellem Katrin og Rebekka.
Først skal andenpladsen findes. Og det bliver den her. Og hvem har lavet den? Det er dig, Katrin. Der er jo ingenting, man kan sige, der ikke funker på den her. Den er super fin og harmonisk. Tillykke med den. Tak skal du have. Det betyder jo så, at førstepladsen, det er den her. Dagens bedste. Det er dig, Rebecca. Okay. Den er så fint strikket. Du bruger mønstret rigtig, rigtig fint på den. Den er moderne og klassisk. Den indeholder alle elementerne på én gang. Og så er den jo bare super, super flot. Jeg synes selv egentlig, at det var en del ting, som jeg egentlig gerne ville have lavet anderledes. Men altså, jeg er da meget glad for, at de synes, den er den bedste. Dommer, havde I regnet med, hvem der stod med hvilken her til sidst? Altså, det er fuldstændig umuligt i dag at se, hvilken dukke, der hører til hvilken person. Vi gætter fuldstændig, det er umuligt. Ja. Altså, vi kunne slet ikke gætte det. Det er meget, meget overraskende. Den udmelding fra dommerne glæder Mette. Hun har dermed vundet sin lille dyst. Yes! Min mission var faktisk, at de ikke skulle kunne gætte, hvem der havde lavet den. Og det var bare lykkedes. Det var bare rigtig godt. De små grå har været på overarbejde, da de syv i fri stil improviserer sig frem til dukketøj i kunsthåndværkerklasse. Nu venter den afgørende opgave i dagens miniatyrtema. Et eller andet sted kunne jeg helt vildt godt bruge et eller andet med en opskrift. Så bare kig, og så bare gør det, der står. Det kunne jeg faktisk godt bruge lige nu. Jeg et hus mig bygge vil. Eller skal vi sige, jeg et hus mig strikke vil. Dagens anden udfordring. I skal strikke et hus. Vi bliver stadigvæk i miniatyrland. Så vi snakker ikke om kvadratmeter, men om kvadratcentimeter. I må selvom hvordan jeres hus skal være. Om det er jeres drømmehus, eller om det hus, I bor i, eller et hus, der repræsenterer jer. Det er helt op til jer. Strik et hus, det må jo egentlig være en nem ting, fordi det er jo lidt firkantet. Og sådan. Altså mit drømmehus er et firkantet hus, så det tror jeg er en nem opgave at komme i gang med. Der er selvfølgelig nogle krav. Jeres strikket hus skal være i 3D, og der skal være minimum 4 vægge. I har 3,5 timer til opgaven, og de første 10 minutter, der skal I tegne jeres hus. Er alle med på opgaven? Værsgo at tegne. Ja, den store strikkedyst går kreativt planken ud. Først med strikket barbietøj, og nu altså med et strikket hus uden opskrift. Ovenikøbet i 3D. Det her er en rigtig god opgave, for de skal strikke noget, der har form og kan stå. De skal nå 4 vægge, og der skal også lige tag på. Det er ikke helt så enkelt, som man skulle tro. Og så er der jo nu endelig rig mulighed for at gå crazy og putte en masse spændende, sjove ting på, og jo mere bedre altså. Rebecca vil gerne strikke huset fra børnebogserien Mumitrollene, men det spænder opgavens regel om de 4 vægge ben for. Den er jo runde, så den går ikke med 4 vægge. Og så var det næste, jeg kom til at tænke på, et prinsessetårn med 4 vægge. Jeg laver et fantasihus. 4 vægge og en grøn dør, et grønt vindue, og så sætter jeg noget tag på. Anja drømmer om et hus i Grækenland. En drøm, hun nærmest kan tegne i søvne. Altså, det hus, jeg har tænkt mig at lave, det er et lille græsk hus i 2 etager, hvor den øverste har balkon. Og så går det sådan bagud. Altså, man skal forestille sig, at det ligger i en række. Og så har det ligesom sådan en pergola ved siden af, altså sådan en overdækket terrasse, hvor der vokser planter og sådan noget ved siden af. Og så skal der hænge gardiner i vinduerne, og så skal jeg have lavet den der lille balkon. Katrin og Lene har også valgt at strikke deres drømmehus, men det kræver hverken en rejse i fantasien eller et flyselskab for at finde frem til det hus. Jeg har valgt at lave vores eget lille hus. Vi har sådan et bevaringsværdigt byhus inde i Fredericia, så det er simpelthen så lækkert at prøve at lave det. Jeg vil lave et rødt murstenshus, sådan lidt traditionelt. Og hen ad vejen, der finder jeg ud af, at det rent faktisk er vores eget hus, jeg er ved at lave. De 10 minutters tegnetid er gået, og deltagerne går efter garn til mursten, balkoner og tegletage. Connie vender tilbage med et væld af farver. Blå her for både for himmel og for vand, og brun for jorden. Og dybt fascineret af indianerne vil hun strikke en tipi, hvor farverne symboliserer naturen. Og det her, det må være
luften eller sneen eller sådan noget. Jeg elsker det der indianerliv, og jeg kan godt lide at være ude i naturen. Så hvis jeg kunne, så ville jeg også bo i en tipi. Det er bare lidt dårligt vejr i Danmark til at bo fast i en tipi, men jeg ved, der er nogen, der gør det. 52-årig Connie fra Kruså er vild med naturen, og hun springer gerne på hovedet ned i den. Connie er nemlig vaskeægte viking. Det er 7 grader. Det er skønt. Connie har tidligere arbejdet som socialpædagog. I dag er hun healer og medie. Trommerne til sin trommehealing har hun selv lavet. Den her, den er helt speciel, for den har jeg lavet af skind, der skudte et rådyr ud i skoven ved min far. Healing, det har vi jo langt tilbage i vores egen historie, helt fra samerne og vikingerne. Så det er også derfor, at runerne de er kommet på. Og så er det en helt speciel rune. Det betyder glæde, og det er så min rune fra i dag. Oversat til nudansk. Mette har også kastet sig ud i at strikke et anderledes hus. Hun vil strikke hobbiten Bilbo Baggins hus. Et bo med en karakteristisk rund dør. Men Mette finder pludselig ud af, at hun har gang i noget stort. Alt for stort. Lige pludselig så kunne jeg godt mærke, at det blev for stort for mig. Altså, er vi ikke et hus, ikke? At tænke bare, jamen jeg var oppe i sådan en størrelse her. Inde i mit hoved, der var det bare så stort skudt hus, hvad? Så jeg må simpelthen starte forfra, og så lave et mindre hus. Så er en masse dunder, du har gang i. Ja, jeg synes faktisk ikke, det er sjovt. Nej, det er sjældent sjovt med dunder. Ja, men jeg kunne ikke lige se, hvordan jeg ellers skulle få strikket de der vinduer ind. Strikker du alle 4 sider på en gang? Ja, det gør jeg. Jeg har strikket en bund her også, så jeg bare lige skal hæfte. Jeg overvejer lige at samle op, men jeg syr det sammen. Så jeg strikker frem og tilbage, når jeg nu vil strikke de dunder, ikke også? Og så syr jeg det sammen på bunden til sidst, der hænger dernede. Superfint. God fornøjelse med dunderne. Tak for det. Rebecca vandt dagens første opgave med sin nye strategi, at strikke det vigtigste først. Den taktik gentager hun selvfølgelig med sit prinsessetårn. Jeg startede med taget, og så laver jeg også pynten undervejs, altså vinduet og rapunzelhåret, så at jeg er rimelig sikker på, at jeg når i det mindste et lille tårn. Hos Anja er det forløbig ikke tiden, der bekymrer. Men mere om dommerne tror på hendes drømmehus. Den største frygt det er, om folk forstår, når jeg siger, at det her er et lille græsk drømmehus. Mennesker har jo en forestilling om, at græske huse, det er sådan små hvide nogen med blå døre, ikke? Jeg har rejst meget i Grækenland, og det med de hvide huse, det er faktisk kun på en lille del af de græske øer, at de er hvide og blå. Alle andre steder kan de have alle mulige farver, og de steder, jeg kommer på Samos og Lesbos, der har de alle farver. Rødt og lyserødt og grønt og gult, og der er de kalket i de der farver, og det ser fantastisk ud. Den 48-årige skolelærer Anja brænder for litteratur og historie døgnet rundt. Når jeg ikke er skolelærer, så arbejder jeg i Vejlands Kvariat, som ligger i Vestergade i Vejle. Der sælger jeg bøger, og der har jeg været i 2 år. Når jeg arbejder i antikvariat, er jeg jo omgivet af bøger, og det elsker jeg. Lige så højt, som jeg elsker at strikke. Det er stenøkse, jeg har fået af min morfar. Anja er oprindelig uddannet arkeolog, og der gemmer sig flere stensamlinger i Anjas lejlighed. For eksempel har hun svaghed for en helt speciel sten. Det er jo rompeporfyr, og rompeporfyr det er jo en vandreblok, der kom op fra Norge. Jeg tror måske, at folk de kan godt synes, det er en lidt sjov interesse, eller synes, det er lidt skørt. Så er der nogle kvartskrystaller i, som har form som en rompe. Der bliver strikket, og der bliver muret. I har en time tilbage. Lene strikker hele sit hus ud i et. Et teknisk overskud, der vækker opsigt i stuen. Du er ikke ked af det. Det er ikke ked af det. Det er meget nemmere. Det er meget nemmere. Så får man alle farverne med på en gang. Ja, selvfølgelig. Plejer du at strikke med 3 farver ad gang? Ja, det kan man også sagtens. Ja. Altså, jeg er næsten færdig med vinduerne, der skal til taget, så jeg er rigtig godt med den her gang. Men det er det, jeg skulle forestille mursten. Der er altså lidt flere mursten i vores hus, vil jeg så sige. Selvfølgelig, men det er lidt nogle store mursten. Men ideen er det tydeligt, synes jeg. Jeg har brugt et mønster, der egentlig oprindeligt hedder hulgrus, men det ligner mursten, når man strikker det. Det har jeg brugt til selve væggene. Er det gavlen, du har strikket? Det er en gavl der, og en gavl der. Så skal der strikkes lidt vinduer og lidt døre i nogle forskellige teknikker, tror jeg, hvis jeg kan nå det. Ikke? Ja, pøj pøj. Jo, tak. Det er ret spændende, hvordan det, synes jeg. Det er jo bare huse i alle mulige forskellige udgaver. Ja, det er det. Der er nogen, som bliver helt små, og så er der nogen, som arbejder noget, der er helt stort. Ja,
Karoline der, der strikker med tre farver for lunker og broderier. Det synes jeg er ret fedt. Der er nogle af dem, der har problemer med tiden, tror jeg faktisk. Ja, ja. Men lad os nu se, de rubber neglene til sidst. Der er også så sent som Connie er der jo snart. Ja. Så hun har snart nået toppen af sin, af sin tipi. Ja, dommerne har godt bemærket, at Connies tipi nærmest er strikket med raketfart. Men måske har hun lige været hurtig nok. Og hvor går man ind hen? Man går ind, det forestiller man sig. Ja, ja. Okay. Så hvis man faktisk gerne vil finde indgang, så bliver man bare ved med at gå rundt og gå rundt og gå rundt. Ej, man gør bare sådan her, så kravler man under. Så kravler man under. Konkurrencen spidser til i den varme stueprogram Slot. Om kort tid skal det afgøres, hvem der i dag må forlade den store strikkedyst. Og i den kamp gælder alle knæ. Det er lidt alternativt telt, det her. Jeg tror ikke, indianerne har gaffatape. Anja frygter en græstragedie. Ved du hvad, det er ikke sjovt, det her. Det er en dyb tragedie. Jeg kan ikke bruge siderne på andre måder, eller gøre noget, eller bruge nogle af stykkerne på en anden måde. Eller noget. Så nu har jeg klistret det op på noget pap, og så håber jeg, at de får et indtryk af, hvordan huset skulle have set ud. Jeg vil se, om jeg kan få lavet et tag og en balkon, og sådan så forsiden den ser nogenlunde ud, sådan som jeg havde tænkt den. Ikke langt derfra lurer en komedie. Katrin, du... hvad griner vi af? Jamen, det skulle have været spidstag. Nå, er det taget? Ja, og det skulle jo have været op i en spids. Jeg troede, det var græsplænen, at den stod på, faktisk. Jeg tror, jeg bliver nødt til at redde situationen ved at putte så meget fyld i, så det er ved at sprænge, så det i hvert fald kan holde for sommen. Er der døre og vinduer, der skal monteres, så er det ved at være på høje tid. 5 minutter tilbage. I har kun 5 minutter. Jeg ved ikke, hvor høj den bliver, men altså, den bliver færdig. Jeg kan jo se prinsessehuset med guld og sølv, og jeg tænker, åh, sådan ser mit hus bare slet ikke ud. 3,5 timers garnbyggeri på strikkepind er slut. Det er tid til at få afgjort arkitektkonkurrencen. Mette præsenterer som den første sit hus, eller rettere, Hobbiten Bilbo Baggers Bo. Jeg har strikket det, fordi vi i vores familie er ret vilde med Hobbiten og Ringenes Herre. Og det, der er så fantastisk ved Bilbo Baggers hus, det er for det første den der runde dør. Og vi har tit snakket om i vores familie, at hvor ville det være skønt at kunne bo sådan. Du placerer det der, vel? Tak for det. Sådan, tak. Jeg kan sagtens se, at det er et hobbithus. Ja. Jeg er også ret pjattet med den der runde dør. Ja, det er super. Du bruger nogle forskellige teknikker. Der er noget perlestrik og noget glatstrikning. Taget er lidt gennemsigtigt, tænker jeg. Overfor de der ret solide vægge. Jeg kunne måske godt tænke mig, at det har været lidt mere solidt taget. Men jeg synes, det er et hyggeligt hus. Jeg blev glad, fordi de kan godt se, hvad det er for et hus. Og de er slet ikke i tvivl om, hvor de er hen i verden. Og Rebecca, vil du komme herop? Jeg har valgt lyserød til tårnet, fordi det passer til prinsessetårn. Så er der prinsessehåret, som er sådan lidt mørkerød og rød, fordi jeg ikke synes, at alle prinsesser behøver at være lyserød. Der er Rapunzel, som kigger ud af vinduet, og hun venter på ikke nogen, fordi hun har hele tårnet fuld af garn og kan selv strikke sig en stige, hvis det var. Men indtil nu så strikker hun bare. Et strikkeprinsessetårn. Hvor er det fedt. Jeg tror, du har opfundet et nyt drømmehus for mange strikkere, Rebecca. Du har jo løst opgaven, sådan som den blev stillet med 4 vægge, og det kan stå af sig selv. Strikke perlestrik, noget glatstrikning her, lidt stribeværk her. Super sød. Og så er det tid til Connies firkantede tipi. Farverne, det er de 4 elementer. Jord, vand, ild og luft. Og så er det en stjerneskud heroppe, og så er det lidt røg i skorstenen, fordi det er jo bål inde i midten. Jeg synes, det er rigtig fint med alle farverne, der ligger der. Du har strikket med 2 farver nogle steder. Ja, og du har også fået strikket en lille græsplæne hernede. Ja, ja. Og der, det kan jeg godt lide, at du har valgt det her noget andet garn, så man kan se, at der er en forskel på det. Der er ikke så meget tekstur i strikken.
Men det kan man sige, det er jo, det er jo meget god bund til de elementer, du så har lagt ovenpå. Ja. Ja. Yes, det er fint. Ja, super fint. Ja. Tusind tak. Og Lene, vil du komme herop? Så det er måske lidt mere skævt, end det er i virkeligheden. Men sådan er det jo. Lene har strikket sit eget historiske hus i Fredericia. Det er et bevaringsværdigt hus i Fredericia, som vi selv bor i. Mm. Det ligger nede på Fredericia Havn, så jeg har også sat mågerne på. De er jo lidt store engang imellem, så de fylder temmelig meget. Men der er ikke så meget at sige om det. Det er et rigtig lækkert hus. Det er jo mit drømmehus, jeg har lavet. Så må vi se, om det er dommernes drømmehus også. Ja. Altså det første, jeg lægger mærke til, det er jo, at det hele er strikket ind. Altså, det er jo ikke til at se, at det er strikket. Man kunne tænke, at der ville være de her flotteringer, som enten var for stramme eller for løse. Det er imponerende flot. Det er rigtig, rigtig flot lavet. Det er det. Jeg synes måske, det er lidt synd, at taget ligesom er faldet lidt sammen. Altså, det skulle nok have været skiftet, det her tag. Ja, det tror jeg også. Det trænger det nok til. Lidt før. Men altså, så fint strikket. Ja, det er det meget imponerende, at du har strikket med 3 farver ad gangen. Og Line, vil du komme her med dit hus? Ja. Jeg synes, det er et fint lille hus, jeg har fået lavet. Det er sådan lidt lejestil. Ja, jeg har lavet et lille bitte hus. Et lille simpelt eller et enkelt naivistisk hus, som nærmest kan bruges som en lille... Ja, nu har jeg sat en plade i, så den bedre kunne stå, men ellers er det sådan næsten et boldhus, man kan lege med til ungerne. Men det er mest det, jeg har at sige om det. Det ser hyggeligt ud i hvert fald, det synes jeg, det gør. Altså, jeg kan godt lide, at du bruger forskellige teknikker til de forskellige farver. Altså, at den grønne dør og det grønne vindue er glatstrikket. Den lilla husmur er det her skrå mønster. Og så har du retstrikket taget. Mm-hmm. Tak. Tak, Line. Så er det tid til et noget større miniaturehus. Anjas græske drøm. Jeg har taget mit lille græske hus med under armen. Jeg har tænkt mig, at jeg skulle sidde der på balkongen med et glas retsina og så skue ud over havet, når jeg engang bliver ældre. Som I kan se, er det jo ikke blevet færdigt. Jeg skulle måske have lavet det i minimålestok, så kunne det være, at jeg havde noget til vejs ende, men sådan er det. Det er jo helt klart, altså man kan jo virkelig godt se ideen i det her. Det er super sjovt, det du har lavet her. Altså du har bevæget dig i det, vi godt kan lide, at du har skiftet med struktur og så videre. Gode elementer. Og jeg er jo lidt vild med, at jeg går ud fra de her gardiner, der blafrer i vinden her, ikke? Og du kigger ned over havet her og sådan. Så ideen, den er gået rent ind. Det er tydeligt at se, hvad det er, du vil med det her. Desværre. Ja. Mangler du 3 sider på den anden. Ja, det er rigtig, rigtig ærgerligt. Ja. De siger, at de godt kan se ideen bag, og det var jo alt, hvad jeg ligesom havde håbet på. Så det er jeg rigtig godt tilfreds med. Tak for det, Anja. Og Katrin. Jeg vælger at strikke mit eget hus, fordi det er der, jeg føler mig rigtig godt tilpas, og det er der, vores familie er, og det er mit drømmehus. Så selvom det er skævt, så er det godt nok. Jeg vil egentlig strikke vores eget hus, som er sådan en rød murstens hus, som ligger ude på landet. Og det var et håndværkertilbud, og det er det jo også kommet til at ligne, kan man sige. Fordi det blev ikke sådan helt, som jeg ville have det. Men jeg er da sådan illuderet, at der er mos på taget, og der er en halvdør, og det står i sådan noget perlegrus. Så sådan blev det. Det er et hyggeligt lille hus. Ja, super hyggeligt. Super fin teknik med det her murstene, det her vævestrik. Det er rigtig godt. Rigtig fint. Tak for det, Katrin. De 7 har tilsammen strikket deres egen lille miniby. Dommerne skal nu finde deres drømmehus. Jeg synes, der er simpelthen så navnsjav indslag. Og jeg er helt vild med den der tibi. De er jo specielt alle sammen og har hver sin gode historie. Jeg synes, de er rigtig sjove og buttede og nuttede og dejlige. Det var rigtig svært at finde ud af, hvilken et, der shinede allermest, men vi har... Vi har fundet det hus, som må være drømmehuset af de her. Det er simpelthen dig, Conny, der har været det. Yes, mand, det er dig helt vildt. Conny tog altså prisen i strikket hus-konkurrencen. Nu skal de 2 dommere, Vitat Willumsen og Christel Seifert, bestemme, hvem der er dagens bedste strikker, og mere alvorligt, hvem der skal forlade den store strikkedyst.
Hvordan har de klaret sig i dag? Så jeg synes, det har været rigtig spændende. Vi har set rigtig mange flotte resultater. Ja. Både i Barbie, overdelen og i huset. Mm. Der er nogle rigtig, rigtig fine detaljer. Og rigtig fine ting, jeg har set. Ja, jeg synes, vi i dag har vi rigtig kunne se, at de er dygtige strikker. Ja. Det er de altså. De kan virkelig, virkelig noget. Så, så vi har været imponeret på alle fronter. Ja. Så har I fundet dagens bedste strikker? Ja, det har vi. Det har vi. Mm. Og vi skal også sige farvel til en. Er I enige om det også? Ja, det er vi. Hvis det var mig, der skulle hjemme dig, så ville jeg blive rigtig kære over det. Fordi, altså, jeg skal bare vide. Måske er jeg heldig at få lov til at blive. Jeg vil gerne blive. Jeg bliver. Jeg bliver rigtig ked af, hvis jeg skulle hjemme nu. For jeg synes, jeg har gjort et stort stykke arbejde i dag også. I har alle sammen vist kampgejst og kreativitet og flotte, flotte teknikker. Dog er dommerne blevet enige om, at der er en af jer, der har gjort et ekstra stort stykke arbejde. Og den strikker, det er Rebecca. Du er dagens bedste strikker, fordi du har lavet ikke kun en fantastisk detaljeret bluse til din Barbie-dukke, men du har også lavet et skønt tårn med en dejlig fortælling. Og begge dele er udført til perfektion, og derfor fortjener du at få den her titel i dag. Det var bare en helt dejlig følelse. Ja, det er helt fantastisk at være dansstrikker. Det har jeg da rigtig godt med, selvfølgelig. Og dommerne er enige om, at den strikker, der skal forlade den store strikkedyst, det bliver Anja. Jeg har besluttet, at det er dig, der skal hjem i dag. Ja. Fordi du har kæmpet med de der små pinde. Det der miniature har ikke lige været dig. Men du har haft en masse gode idéer, og vi har også set dig i de andre programmer komme med en masse gode idéer. Det er bare sådan ikke lige gået helt, som du havde håbet, eller vi havde håbet. Og det er derfor, du skal flade os. Mm. Hvad er dejligt at være med? Tak, vi kommer til at savne dig. Det gør vi virkelig. Det er jeg selvfølgelig ked af, men på den anden side, så er jeg også rimelig afklaret med det. Det var ikke min dag i dag. Altså, det jeg leverede i dag var ikke top dollar. Så, dommerne har talt, og jeg pakker mine strikpinde og tager hjem. Vi skal også have en dommerkrammer. Ja, det vil jeg rigtig. Den ambitiøse Anja fra Vejle måtte altså se sig slået i dag. Drømmehuset i Grækenland blev aldrig færdigt. Næste afsnit af den store strikkedyst går retro og byder på strikkemønstre fra 70'erne. Der er dømt overraskelser, og så kommer deltagerne for alvor ud på dybt vand. Det var tusind ting med, jeg ville lave, men der er jo ligesom en klok, det rendede ved hende. For fanden.